at skyde en flamme ud, men så på grund af det overtryk, du har skabt, det er, at det laver så et undertryk bagefter, som så trækker flammen ned i, og så kommer der en ny flamme, som står sådan og prutter. Jeg ved ikke, om det virker. Jeg har ikke prøvet det. Jeg nåede lige at prutte lidt. Hvis man kigger på nettet, så er der nogen, der har lavet nogle fantastiske kunstværker af det her, hvor de har sådan en kæmpe mål. Hole in one. Man har jo altid sin lommelygte med, men, og det stålul, det skal man jo altid have med til at pudse bryder, men lige pludselig så er alle ens tætstikker, de er jo simpelthen blevet våde, og lighterne går i stykker. Så har man selvfølgelig lige lidt stolser, og så tager man sin lille pære herude. Så har man selvfølgelig også en lædermand, det er jo det eneste rigtige stykke værktøj. Og så sådan der. Og så har man ild.